Her lige her løgtaler, så er vi kommet til Fynsland. Det har været dag 4. Det tror jeg, det hele flyder sammen. Sidste dag, ja, det begynder at være sådan et fælles traume. På vej herned kørte vi forbi et golfcenter, men det tror jeg bare ikke, vi skal, fordi vi endte ud i skoven, og det giver ikke nogen mening. Det værste, der kunne ske i dag, var orienteringsløb. Åh nej, jeg tror du, vi skal køre på de der... Mountainbikes? Det gider jeg ikke. Orienteringsløb vil være det værste, der kunne ske. Altså med længder. Hvad med rollespil? Hvad er det? Nej! Nej, nej! Nej, nej! Nej, sådan et godt gammeldags stjerneløb. Nej! Hvad er stjerneløb? Jamen, det handler om, at jeg sætter mig ned et hyggeligt sted. Jeg sidder med en kop kaffe. Når jeg så skal ud og finde en opgave, så sætter jeg en prik på kortet og siger, opgaven er sådan cirka lige her, og nu skal I finde derhen. Så har jeg en god gammeldags walkie-talkie. Altså, telefoner, det er ydt. Ja, Christian, har I fundet posten skifter? Nej, ikke endnu, fordi vi står ved at lave det, der hedder oplægget til indslaget. Hallo. Post nummer 1. Der. Har I lavet opvarmning? Nej, det gør vi, når vi går, tror jeg. Eller løber, mener jeg. Blink. Når Christian og Maria er færdige ude ved post nummer 1, så kommer de her tilbage til, og så skal jeg tage en ny retning ud og finde den næste post. På den måde sikrer mig, at de får vildt meget motion, og jeg kan sidde her og slappe af hele dagen lang. Vi har fundet første postskifter. Foran jer, der er der forskellige genstande. Det er jo det myre, som kultureliten de spiser inde i København. I naturen, der er død, det er liv. Og I skal selvfølgelig æde friske, ægte, røde skovmyrer. Enten så kan I proppe jeres fingre ned i glasset, lade myrerne bide sig fast på jeres fingre, og putte fingeren ind i munden bagefter. Bide sig fast? Hvis det ikke virker, så kan I tage en tændstik, og så spise den med honning på. Det smager også ret lækkert. Ej, men jeg ved ikke, hvis de bider. Prøv at se, hvor vrede de er. Nej, men nu har vi spist nogle tusind takskifter. Det havde nok godt. Det er bare ikke godt nok, for de har jo Maltes ord på, om det virker det her. Og han skal dokumentere, om I har gjort det, når han kommer tilbage med kameraet og skifter. Hold kæft, hvor er de sure, mand. Nej. Kan jeg ikke lige slå den ihjel først? Nej. Undskyld. Fuck! Ej, det knaser! De svirer lidt, hva'? Ja. Jeg synes, I har været væk i lang tid efterhånden. Jamen, det er der nogle myrer, der ikke er skifter. Hvad er det? Jeg har ikke selv fået smagt på det nu, men det er altså en edderkoppe snaps. Nej! Vi skal smage på for mig, skifter. Nej, vi skal der ikke. Ej, ved du hvad, så kommer vi tilbage til dig med den, og så smager vi på den sammen. Det er en aftale, det gør vi. Jeg har også taget et glas med skifter. Den troede jeg, han ville double down på, den der. Kæft, hvor jeg hedder DR nogle gange. Skal vi skåle for post nummer 1? Kom så. Nej, vi prøver en anden snaps senere. Nu skal jeg finde post nummer 2. Den er her. Okay, den er måske lige her. Du ved det ikke engang helt selv, vel? Få lige lidt fart på. Jeg føler mig så beskidt. Det er jo blevet utrolig populært at vandre i naturen her under coronaen. Jeg har aldrig nogensinde mødt så mange mennesker herude, som jeg gør lige for tiden. Og det er jo fantastisk, at danskerne har fået øjnene op for, hvor dejligt det er at bevæge sig i den danske natur. Ligesom Christian og Maria, de garanteret går og nyder det helt vildt lige nu. Au, for satan. Kan du se nogen der? Ja, jeg har fundet den. Den er. Gud, hvor er du god. Der er flere glas. Emil, hvis du vil se dine børn igen, så dropper du den her leg. Det er ikke så, kammerat. Som måske har lagt mærke til, så står der fire glas foran jer med lorte i. Han er 100%, han er bare selv skidt i et syltøjet glas. Er et af de dyr tilfældigvis en naturvejleder, der hedder Emil, skifter? Ja, altså nu skal I lige høre. For det her er jo en klassisk disciplin, I skal gang i, Maria og Christian. Det er en disciplin, der hedder gæt en lort. Dels kan I måske se lorten i glasset, men det kan være en fordel for jer måske at lugte til lorten. Held og lykke. Vi kan starte med den her. Der er en, der har spist noget. Det er en drøvtykker. Hvorfor åbner du den, Christian? Jeg gider ikke. Luk nu lige til lorten, Maria. Nej. Nej, du skal ikke stikke pind i lort. Du kan ikke gøre det uden at ødelægge begge dele. Hallo. Åh, for helvede. Hest. Er det en hestepære? En frisk hestepære. Det kunne det godt være. Den her har trukket kondens. Hvorfor åbner du den, Christian? Det sagde vi sgu. Den dufter faktisk ikke rigtigt. Det er en kokasse. Du skal lige slynge den godt. Der er gode gardiner i den, kan I se. Videre. Kom så. Nu kører vi. Ja, lad os bare sætte noget. Det der er en rev. Videre.
Nej, jeg tror, er det en hjort? Jeg tror, den er rev. Fordi der er hår i? Ja, rev. Det er et får. Får? Fedt. Nå, Emil, jeg tror, vi er klar til at gætte den grønne. De små hår er et får. Skifter? Det er forkert. Skifter. Det er fra et rådyr. Skifter. Ja, det var det, jeg sagde. Ja. Nej, det var det, jeg sagde. Nej, det var det, jeg sagde. Vi tror, men, det er næsten en rev. Skifter. Der må sige, der får I 5 point for mig. Det er en revlort, som jeg fandt på toppen af en træstup. Og så tror vi, den næste er en ko. Skifter. Det er fuldstændig korrekt. Og så tror vi, at den sidste er en hest. Skifter. Det er fuldstændig korrekt. 15 point herfra. Jeg holder meget af den mand. Hold kæft, for han er også ulækker. Christian, sæt du bare lorten her. Jeg må godt bare lægge din lort her. Ja. Det her, det hedder et insektsug. Og nu skal I ud og fange insekter. Se nu der. Jeg fandt en helt rødden gren, jeg kunne knække op. Prøv at holde den her. Ja, sådan der. Så. Tror jeg nok, at Emil han synes, at jeg har været rigtig god. Er der nogle små biler, der kunne tænke sig noget sucky-sucky? Hey! Er det? Bevægelse i naturen er ikke kun godt sådan rent fysisk for vores ben og for vores arme. Når man er ude i naturen, så kan man se rent fysisk, at vi producerer færre stresshormoner. Og det er jo vanvittigt godt i en tid, hvor folk er stresset som aldrig før. Der er 1 minut tilbage. 1 minut skifter. 30 sekunder! Godt, Christian! Godt, Maria! Ja! Nej! En ørntvist! Og en larve fra en natsværmer. En skolopenter. Okay, det giver 3 point. Så får du sgu 5 point oveni for at løbe til sidst. 8 point. Det er godt, at lige sådan får lidt sukker til næste disciplin. Jeg fandt det nu i naturen. Nu skal I herover. 2,5 km. Så ikke bare er det det flag, jeg kan se heroppe i træet? Og løb. Godt. Afsted. Det er godt fundet, Maria. Jeg kan ikke se jer, men jeg er kommet frem. Hvorfor er der en lukket NATO-pose? Emil, din stjernepsykopat, hvad er der i den lukkede NATO-pose, skifter? Der er der en kokasse. Den kokasse skal I hælde ud i terrariet. Så skal I skylle møgbiller ud af lorten, som I skal fange, og tage med tilbage til mig. Han har et eller andet med puha, hva'? Ej, eller hvad med hælde så voldsomt på? Stille, fordi vi skal kunne se billerne, Maria. Stille og roligt. Øj, der er 3. En mariehøne. Jeg troede bedre om dem. Ja, det er ikke nok. Hvor mange har vi? Det gik da meget godt. Fyldt med fantastiske møgbiller. Naturens skraldemænd, som fjerner lort for jer. Der var jo 2,5 km derovre til. Derfra. Så jeg kan godt regne ud, at hernede til, der er dobbelt så langt. Skal vi gå? Gud, hvor har vi bare gået meget og overhovedet ikke kørt bil ned ad vejen. Nu gør du det igen. Jamen, du siger det med sådan en tone, der ansøger, at vi havde taget vores bil herned. Vi har jo ikke gået helt derovre fra. Vi har fundet ham nu. Skal vi sidde på jorden? I har jo brokket over, at I er gået og frosset lidt i dag. Og Christian, hvis du åbner den pose derovre. Der er noget træ. Ja. Se, nu skal I simpelthen fremstille bål. Ja, men du gør sådan her. Nej. Hvad vil I have, at jeg gør med det? Hvad vil I have, du vifter med den? Sådan her. Hold da kæft. Nu har du den. Der er ild. Nej, det er ikke. Hvad fanden? Nej, nu gider jeg ikke mere. Hvordan kan du skabe det så langsomt? Det er bare sådan noget, man kan. Vi klarede den! Yay! Ja, godt. Hvad er der i den snaps? Det skal I gætte. Hvorfor spørger det horin? Det er fordi, at det er bævergejl, som er en blanding af tisser lort fra en bævernumse. Altså, franskmændene lavede også kager af det. Kunne I ikke tænke jer smage? Jo, vi er jo blevet coronatestet i dag. Og ellers så serverer vi den i et andet glas. Hvad? Vi var ude og bevæge os i naturen. Fordi så vidt jeg har forstået det her tema, så handler det ikke om, at man skal ud, du ved, og motionere. Det handler bare om, at man skal bevæge sig. Vi har været ude og bevæge os i dag. Nu kunne du komme på Sunset, Maria. Ja, selvfølgelig. Der var en Burger King lige hernede. Jamen, Sunset er meget bedre, indtil at de fik lavet om på deres kundesamling. Nej, den anekdote gider ikke. Den plejede at være så god. Nej, jeg gider ikke, for det er hver gang, vi er ude at spise, jeg gider ikke. Den var perfekt. Nu får du sådan en slutning igen, hvor det er bare folk, der går fra dig, fordi du er sådan der. De sagde, de også spyttede ud. Osten er blevet dårligere. Den smager overhovedet ikke lige så godt længere. Jeg synes, i dag var fremragende. Det synes jeg bare, du skal tage tilbage. I morgen kunne jeg godt tænke mig noget dans. Tak for i dag. Nu skal vi have noget sunset. Men hvad skal vi spise, når det ikke skal være den grillede sandwich? Nej, jeg gider ikke. Jeg sætter mig ikke i en anden bil, hvis du begynder igen. Den plejede at være så god, og så lavede de den om. Sandwichen var jo så god. Må jeg køre med jer? Kæmper så meget. Please. Det, man hører, er man selv. P3.